dekanterhvede her, som er sået efter spinaten. En førsteårshvede, som er i god stand. Der er, ja, jeg tror, den er sået omkring den 12. 13. september. Og kigger man på højden af den, kan man se, den har alligevel noget højde. Den er nok 20-25 cm højt. Det er sådan fald over, når jeg kigger i marken her. Det er septoria her. Hvis jeg lægger mærke til septoria, der sidder her oppe i afgrøden. Der sidder lidt højt op på de blade. Jeg kigger herover også. Filmer herover. Se det blad, der sidder der. Lige nok det der. Det er fyldt med septoria. Så er der blade herover, vi har smitte på. Den smitte, der sidder her, den kan smitte lige over på de her andre blade, som er nyere, og som vi gerne skulle holde rene. Men det, der er lidt farligt her, det er altså de her blade, der er fyldt med septoria oppe i spidserne her. De sidder op i afgrøden blandt alle de andre. Sådan en mark her, den vil jeg lave en differentieret strategi i forhold til de marker, som er lidt længere bagud. Det vil sige, den mark her, den vil jeg altså sørge for at give en højere dosering til at starte med, og så holde øje med den, og også nok køre lidt hårdere på med svampemidler, frem for de marker, som er ikke helt så kraftige nu her. Men hvis man kigger ud over marken her, går lige lidt over her til siden af her og kigger, man kan se de blade, der stikker op her, at de er smittet op i spidserne, og de står altså og pisker imod de andre blade. Det her, det er sådan en mark, hvor jeg vil sige, det er den, vi starter med at køre i, og vi kører altså også lidt hårdere på med en lidt højere dosering med midler, som har rigtig god effekt mod septoria. Det kan være Cerando, vi kan have Juventus, det kan være en Proline, men i hvert fald noget, som har en god effekt mod septoria. Den første sprøjtning, der vil jeg så medtage noget Komet, som vi kan se, når vi kører den med i tætsprøjtning, så får vi nogle okay mere udbytte ud af det. Så, men en mark, som der skal passes lidt ekstra godt på, men også en mark, hvor potentialet det er pænt højt. Det står rigtig godt. Så det skal nok blive godt, men vi skal passe på det. BASF. We create chemistry.